Lige have lidt mere luft på. Oh, er der nok på den? Er der nok på den? Ja. Ah! Oh! Ja, tak. Oh! Nej, Martin. Et ja! Oh! Oh, du har fundet en god teknik der. Det er mega god. Ej, den er der nu. Ja! Nej, stærk. Here he comes. Oh my! Okay.